Selvom det er gråt og koldt, kan du sagtens komme i julestemning. I can't stay here for Christmas. What? Hver aften frem til jul viser vi julefilm. Hey Santa, how's it going? It's a little slow. Maybe I can help. Kom i den rette julestemning på Kanal 4. Now you have a good time. Ho, ho, ho. Wow, look at all these presents. Skru op for julehyggen med julefilm hver aften på Kanal 4.